2022 er måske det største år nogensinde, hvor vi alle sammen rammer det største moment i livet. Hvad er det største moment i livet? Det er klart, at hvis man bliver gift, og man får barn og så videre. Jo, jo, det er stort nok, men du pakker R9 i FIFA, det er også stort nok, men når VM starter i november, den 21. november, starter VM i år, og der er en udmærket chance for, at Danmark lever miraklet og vinder hele lortet. Det er ikke Danmark ikke favorit, men der er en chance for, at det kan lade sig gøre, hvis solen og månen står rigtigt. Vi har lidt optrækningshjælp, så kan det være, at Danmark vinder VM. Det var EM-semifinalen sidste år. Største resultat i 29 år i dansk fodbold, siden sejren i 92. Og hvis vi kan undgå Argentina i gruppen, så... Hvis vi kan undgå Argentina, når vi går videre fra gruppen, så... Ja, så kan alt ske. Der er lang tid til, men det er altså det er virkelig mulighed for, at det kan være det helt store. Det kan også være, at det slutter hurtigt, det kan også være, at vi ryger ud af gruppen, så videre. Men det er altså nu, hvis den skal være der. Fordi, hvordan ser vores hold ud om 4 år? Der er Simon Kjær nok færdig. Eriksen begynder at blive forholdsvis gammel om 4 år. Ikke, hvor god er Højbjerg, hvad med det enige, osv., osv., hvor godt ser holdet ud, Schmeichel begynder også ved at være færdig, osv., ikke, altså, det er nu, hvis vi skal ramme den, det er det virkelig, ikke, goddags, i dag, Portugal mod Tjekkiet, i går jo fuldstændig vanvittigt, Belgien vinder 6-1 over i Polen, ikke, så det var sindssygt, ikke, og som sagt, i dag, nu laver jeg ikke fejlen igen. Problemet er ved det her, at de spiller jo kampe rimelig hurtigt. De har ikke så lang pause. Og derfor så stiller Holland også op i går med noget fuldstændig vanvittigt. Ikke? De stiller op, og de vinder så alligevel Holland, men de stiller op, de skifter for mange ud. Ikke? Og det håber jeg ikke sker i dag mellem Portugal og Tjekkiet. Jeg vælger til Portugal mod Tjekkiet. Jeg er ikke så glad for at se Spanien. Jeg synes, det er okay, men i gamle dage, der synes jeg faktisk, det var rigtig lækkert at se Barca. Jeg spillede faktisk Barca. Det var magisk, når Barca spillede. Men jeg blev træt af det der med de varme bolden. Jeg blev rigtig, rigtig træt af at se nogle gange, der går 5-10 minutter, hvor der kun er ét bold. Eller kun ét hold, der har bolden. Det er jeg blev lidt træt af at se. Jeg kan have bedre lide, at fodbold bliver spillet lidt mere med gas på. Ikke? Jeg synes, det er kedeligt, når der kun er et hold, der varmer bolden. Det er også det, vi prøver at undgå at se i Manchester City og så videre, fordi de varmer bolden så meget. De er selvfølgelig gode og alt det der, men det er kedeligt kun at se spil til et mål. Ikke? Så det er også det, vi prøver at gå ud af Spanien gamle, fordi Spanien, det er jo også det der med, de varmer bolden rigtig, rigtig meget. Ikke? Så derfor ser vi Portugal, der sker lidt mere lækkert, synes jeg. Ikke? Portugal til kede i dag, og Portugal vandt jo 4-0 over Schweiz, og vi håber virkelig, at de stiller op med fuld lækkerhed igen i dag. Ikke? Hvis nu ser kun possible lineups, og det er jo nok noget andet. Ikke? Cancelo er fint, Pereira er fint, Duarte har mig ikke helt styr på, men han skal også være nogenlunde. Ikke? Og så Guerrero, han spiller ved Dortmund, Moutinho er fint, og så Palinha, han kom ind i sidste kamp. Bruno, Silva, Ronaldo og Leao. Så det er jo seriøst udmærket ud, hvis det er den her startbestilling. Og jeg håber bare på en mål-eksplosion ligesom sidst. Og som sagt, så håber jeg altid på, at Ronaldo scorer. Jeg elsker, når rekorder bliver udbygget. Ligesom hvis man ser tennis eller et eller andet, så håber jeg altid, at favoritten vinder, så de kan få udbygget rekorden, ligesom Tour de France. Der er noget lidt andet, fordi Tour de France, der håber vi, at Jonas Vingegaard han kan lave mirakler i år. Men jeg kan godt lide, når... Jeg synes, det er sjovt nok, når rekorderne bliver brudt. Ikke? Der er selvfølgelig nogle gange, hvor man gerne vil have, at... nogle gange må gerne have nogle andre vinder, ikke? Men jeg kan godt lide, at Ronaldo, han smadrer målen ind. Og det er ikke kun fordi, jeg er United-fan. Det er sammen med Messi. Jeg håber altid, at Messi, han scorer masser kasser. Nu scorer Messi jo 5 kasser her den anden dag. Det fik vi så ikke dækket. Desværre, men han scorer 5 kasser mod Estland her sidst. Det er jo også forholdsvis vanvittigt, ikke? Og det er også derfor, jeg håber, at spillerne døde bliver i samme klub. Messi bliver bare så han kan udbygge rekorden, hvor mange kampe er spillet for klubben osv., og man må score for. Det synes jeg er virkelig, virkelig lækkert. Ikke? Der er nogen, der godt kan lide, når spillerne hele tiden skifter klub. Det er jeg ikke så meget til. Jeg kan godt lide, at ligesom, spillerne bliver i samme klub. Det synes jeg er rigtig, rigtig lækkert. Det er også lækkert for fans, så man har nogle spillere, som virkelig er klubben. Ikke? Som virkelig er klubben. Og det er en mangelvare nu til dag. Spillere, som virkelig brænder for den samme klub. Ikke? Det er en mangelvare i dag.
Vi håber på en moreksplosion, og Tjekkiet er jo ikke dårligt, vel? Hvad siger stillingen? De ligger to her, Tjekkiet. De vandt, ja, vandt de over, vandt de over, var det Schweiz eller hvad? Det kan godt være, skal vi lige se på dem her. Ja, de vandt to over Schweiz. To over Schweiz, og så 2-2 mod Spanien. Så det er jo, jamen, de er jo ikke dårlige, Tjekkiet. Det så vi jo også i kvartfinalen, da Danmark mødte dem sidste år. De var jo gode, slog også Holland ud, nu fik Holland så rødt kort, men de var gode sidste år i Tjekkiet. Og vi kommer jo foran jo, vi kommer foran lige i starten, der gik ikke så mange minutter, var det sådan 5-6 minutter, vi kommer foran på hjørnespark, så står der stryger der to det, og så den ene hætter den ind, stående hætter den ind, fuldstændig vanvittigt, gives det? Ja, det kan jeg godt huske. Og så var der jo, ude på venstrekanten, Mæle med en vanvittig ydersideaflevering, hvor Dolberg så bare lige kan flugte den ind, ikke? Bare lige tapper den ind. Og så er vi foran 2-0 mod Tjekkiet i EM kvartfinalen. Vi foran 2-0 efter, var det 25 minutter, eller hvad det var? Fuldstændig vanvittigt. Så får de så scoret 2-1, så kommer der spænding på drengen, men det er jo vanvittigt, at vi leverer den pression. Det er fuldstændig vanvittigt, for Tjekkiet, de er jo ikke dårlige, vel? Det er de ikke, vel? Så det, ja, det bliver en god kamp i dag. Jeg tror virkelig, det bliver en god kamp i dag. Jeg håber, at de stiller med hele paletten begge hold, men ja, de spiller jo hele tiden, ikke? Det er fire kampe på 11 dage for alle holdene, ikke? Medmindre man er i en gruppe med kun tre, ikke? Så derfor så bliver der selvfølgelig skiftet ud, og det er jo ikke liv eller død for de store nationer, hvis de ikke går videre. Det er det jo ikke. Det er jo ikke liv eller død. Lad os sige, nu ligger Spanien på andenpladsen her. Lad os sige, Spanien, de bliver kommet på 3. pladsen. Lad os sige, Spanien kommer på andenpladsen, og de ikke kommer op på 1. pladsen. Ja, så er det jo ikke noget, de går fuldstændig amok over, at de ikke kvaler til Nations League semifinalen. Det er jo ikke liv eller død. Liv eller død, det er senere på året til VM. Det er klart, at lad os sige, man vinder i Nations League her, og så rører man ud i gruppen VM. Ja, så ved man godt, hvad man hellere vil vælge. Jeg predikter i dag. Nu blev det en nu blev det selvfølgelig en målfest sidst, men jeg vil sige, i dag så tager vi den mere stille og roligt. Vi tager en mere konservativ tilgang til det, og vi siger 2-1 til Portugal. Jeg kan rigtig godt lide at spille på 2-1. 2-1, det er sådan, når en kamp er rigtig tæt, ikke? Så spiller jeg på 2-1. Jeg siger 2-1 til Portugal, men jeg håber på 5-3. Okay? 2-1 i dag. Jeg tror, det bliver en rigtig god kamp, og jeg håber, de stiller op lækkert. Jeg håber ikke, at de nedprioriterer noget som helst. Ja, der er ikke nogen grund til at nedprioritere. Der er jo ferie bagefter, ikke? De har jo ferie bagefter, heldigvis, spillerne. De har jo ikke meget ferie, sådan nogle fodboldspillere. Så det er jo, tjener mange penge, men de, ja, de slapper ikke meget af, vel? Det gør de. De er der hele tiden, ikke? Så jeg siger 2-1 til Portugal. Lad os håbe på Ronaldo og drengene. Fyre den af i dag. Og så har vi jo i morgen. Danmark mod Kroatien, hvor vi virkelig kan sætte en tyk streg under førstepladsen, og det skal vi jo have, jo. Ikke? Det glæder vi os fandme til. Godt, skriv jeres predictions, som altid, og husk at like videoen selvfølgelig også, det giver lækkerhed. Jeg ser, at der sker noget stort transfer land i dag, der står United begynder at komme lidt tættere på De Jong. Jeg skal holde øje med den, og så lad os også holde øje med, ja, der vil nu næste til Liverpool, om den snart er færdig, eller hvad fanden der sker, det er jo forfærdeligt, jo, men lad os nu se, ikke? Skriv jeres prediction, og så ses vi senere til forhåbentlig målfest, ligesom i går mellem Belgien og Polen, ikke? Hej.